Hej og velkommen til. Mit navn er Christina. Jeg håber I alle sammen har haft en rigtig dejlig jul. Fået mange gaver. Vi skal i gang med et nyt afsnit af min serie The Guides. Sidste gang der nåede vi desværre ikke op til toppen. Og det tænker jeg, at det er i hvert fald en af vores mål i dag. Se om jeg endelig kan få fuldendt den her stræben her. Man ved aldrig, fordi det er faktisk ret svært at nå den der top der, uden nogen form for hjælp overhovedet. Men de er jo to, kan man sige, og en ekstra, så lad os krydse fingre for, at det lykkes den her gang. Ja. Hej og velkommen til. Mit navn er Christina, jeg håber I alle sammen har haft en rigtig dejlig jul. Vi skal i gang med endnu et afsnit af The Guides. Og sidste gang der fik vi ikke rigtig nået det der Mount Kurubi bjerg. Ja, toppen af det der lortebjerg, undskyld mig. Og jeg tror nærmest det er været 5. afsnit vi er i gang med, og jeg er stadig ikke nået den der top der. Men det håber jeg lykkes den her gang. Sidste gang der fik vi også samlet alle vores simier. Skal jeg lige se her. Her er de. Jeg tænker, at de eneste, som vi mangler nu, det er alle guldsimmerne her, som er en. De er faktisk hidden. Så selvom de er en del af de her, så er de sjældne, som I også kan se her. Ja. Så, men i bund og grund, selvom jeg ikke har samlet dem alle sammen, altså alle guldsimmerne, så har jeg faktisk fuldendt min samling. Grundet fordi, at de her guld, som jeg sagde før, de er skjulte genstande, som ikke er en del af samlingen, selvom de faktisk, altså, de er jo ligesom med her, men de er ikke en del af samlingen på den måde. Så selvom man ikke har samlet dem, så har man fuldendt samlingen stadigvæk. Men ud over det, ja, så mangler jeg 5 stykker, kan jeg se. Jeg har også fået den her flotte, tror jeg nok, plade. Skal jeg lige se, om jeg har den. Er den inde i, jeg tror den er herinde, i deres husholdningsinventarliste. Det var den. Og husholdning her. Den skal vi da op og hænge her, ikke også? Sådan. Og så tænker jeg altså lige, at jeg sletter lige det her. Sådan. Fordi at det er faktisk hver gang vi har rejst og lejet os ind, så skulle vi købe en ny kattebakke og en madskål til vores 6-6, som selvfølgelig også skal have noget mad og kunne tisse et sted. Så, men ja, hvis I ikke lige nåede at se den, så har vi fået den her platte for alle semikapslerne. Alle semierne. Så den kan vi jo kigge på og være stolte over det. 3 med styrke 3. Nå. Men vi skal selvfølgelig videre. Vi skal prøve, så vi kan den her. Og så mangler hun de sidste her. Som vi selvfølgelig også skal. Og så tænker jeg lige, at vi betaler lige hurtigt regningen.
Det er herinde I huset. Det ikke? Jo, betal regning. Og så tænker jeg, at så rejser vi med det samme. Og ser, om vi kan nå vores mål. Det bliver nok det sværeste, men jeg håber, det lykkes. Og så kom der lige sådan en sjov forbi her. Ja. Og hun fik betalt, så lad os rejse. Og vi skal holde ferie. Vi skal ikke have hende med. Why? Så på ferie, hvorfor kan vi ikke? Du har valgt for mange simmer. Hvad? Tag på ferie. Tag op til 7. Hvorfor kan vi ikke tage den? Hvorfor kan vi ikke tage 6-6 med? Inviter op til 7 simmer med på ferie. Okay. Nå, det kan man ikke. Jeg har kun én. Okay. Det må være en fejl. Lad os se her. Vi er nu klar til at klatre. En gang. Normal klatretur. Okay. Og hun klatrer bare. Så er vi I gang. Kom så. Jeg havde helt... Så nu kommer hun. Så jeg havde helt glemt, at han faktisk kun har 4 i klatring. Så jeg er ikke helt sikker på, om vi er gode nok. Humøret er højt, da gruppen gennemfører den første klatretur og når frem til næste mål på turen op ad Komorabjerget. Okay, videre med os. Herop. Og vi skal have... Gå herhen sammen. Og vi skal have en til at sove, ikke? Det kan være, det er ham her, der skal tage en lur, ikke? Undersøg klatre og kravle op ad klippevæggen for en simmer til at hvile. Sådan. Og så kan hun undersøge klatreforholdene. Jeg kan ikke huske, hvor mange hun egentlig har at klatre. Hun har også 4. Okay, men så kan det være, at det lykkes. Maybe. Jeg ved faktisk heller ikke, om det har noget med det der, fordi vi har ikke rigtig købt nogen klatreudstyr endnu, om det er med til at gøre, at han faktisk klatrer op. Jeg ved det ikke. Men de er I hvert fald nået op, så mangler vi faktisk bare ham her. Sådan. Så. Måske normalt klatrer. Måske lykkes det. Han vil I hvert fald gerne klatre op her. Seks i niveau. Fedt. Så langt, så godt. Gå her sammen. Så kan vi komme videre. Det går meget godt. Kom så. Fortsæt.
Alle er begejstrede over at have været nået så langt op ad Komorabibjerget. Eller er det at sige det? hvor er det så, vi skal hen? Vi skal herover. Sådan. Og ham her, han skal bare undersøge. Ej, han kan bare ikke komme op. Han skulle nok have øget undersøg. Men hun klatrer op alligevel. Det er det, der er sjovt. Vi kommer nok ikke højere op. På en simmer til at tage en modig klatretur. Jeg tror, hun kan nok bare klatre, men ham her, han... Ja, min klatrefærdighed er for lav her. Det var måske lige... Jeg skal nok øve lidt mere. Ja. Jeg var måske lige lidt for hurtig. Øv. Nå. Så må vi måske bare... Kan han ikke bare klatre? Så må vi nok bare afslutte den her og øve på vores klatring. Jeg slutter tidligt. Okay, tag hjem. Nå, vi kom der sådan en tredje del op ad den. Sure. Jeg er taget herhen for, at jeg ser, om jeg kan opfylde den her. Det er noget med, at hvis hun slapper af i de vilde varme kilder, så vil hun opfylde den her, blive følelsesmæssigt mindful. Og prøv at se, om det kan lykkes for mig. Og så tænker jeg, så vil jeg prøve at se, om jeg kan få ham her til at træne på sin klatring. Trænes. Imens hun er her. Så hun kan slappe af. Og bare... Selvom ferien den slutter om 4 timer. Men vi forlænger den bare. Hun skal bare slappe af i de varme kilder. Så lang tid hun nu kan. Varme følelser. Jeg ved ikke lige helt, hvordan den fungerer. Slap af i de vilde kilder. Vilde kilder. Varme kilder. varme kilder. Og nu blev det helt ulækkert. Nu blev det helt ulækkert vandet. Gør rent. Det er da lidt ulækkert. Puh, ja. Men hun ser i beskidt tilstand. Går beskidt ned. Ej, så det er hendes skyld. Oh no. Men hun... Så, nå, fedt. Så er hun fri for det. Varme, det varme kilder. Lidt varme. Åh, ja, det virker. Så skal man bare blive siddende. Lidt i varmen. Det er nemt at komme til at dagdrømme, når man slapper af. Når man slapper af i de varme kilder. Nej, du må ikke gå op. Du skal blive her. Sådan. Så. Mm.
skal vi sige, 2 dage længe ferie. Har jeg kun de der tilbage. Jeg går lige op og se, om han stadig er i gang her. Det er han ikke. Klatre. Non-stop. Klatretur. Og så går vi tilbage. Blev hun mindful? Følelsesmæssigt? Yes. Se, så man skal faktisk bare blive siddende i den. Siddende i de varme kilder og slappe af. Og så mangler jeg faktisk bare ønsk hos eller tag en skovalf. Ønsk hos eller tag en skovalf. Og jeg ved godt helt, jeg ved godt hvor, at man kan finde dem henne. Men det er et andet nabolag eller naboby. Så det må lige vente. Men ja, han kommer til skade, vil han nu ikke det her mere. Men stop. Klatretur, kom. Tilbage. Han er hurtig. Så. Nej, hun. Så kan hun måske, når hun har fundet, så kan hun måske lige træne os. Vi skal jo have den op. Ja, non stop. Kom tilbage. Han er ikke rigtig vild med det. Men de er kommet op på niveau 5 nu. Men jeg tænker faktisk, at de først skal have niveau 6, før de egentlig kan komme op på den sidste etape der. Jeg tror, man skal op på niveau 6. Og jeg vil ikke rigtig prøve at klatre. Jeg vil ikke rigtig gå forgæves. Det vil være lidt tosset. Jeg kan ikke rigtig slippe fri af den der træningstur. Sådan, han vil bare ikke have mere. Prøv at træne. Prøv at klatre. Han vil ikke rigtig. Jo, sådan. Næ. Okay. Så kom ned og tis. Gå på toilettet. Så. Jeg håber bare, jeg kan nå at tis i bukserne. Hun kan ikke noget varmt drikke. Og hun klatrer. Det er perfekt. Fisketacos med ponzoo wasabi. I'll take that. Og så tager jeg sådan en miso-suppe. Sådan. Nej. Fik jeg det? Nå, det ved jeg ikke, om jeg kan. Jeg køber det igen. Sådan. Okay, det vil han ikke have. Stop. Vi prøver lige igen. Så har hun også fået den nu. Ja, det har hun. Nå, det kan jeg ikke se her. Men kan jeg se her. Klatring, ja, 5. Nu er hun i hvert fald kommet op. Så den kommer op. Han er altså ikke så god som hende der.
som helig. Hun må have en, hvad har hun siden, at aktiv måske, det har han ikke. Han har i hvert fald ikke aktiv. Men han har fået den der kompetent bjergbestiger. Og nu er han gang med at spise. Tror jeg, jeg ved det ikke. Nå, men når hun er færdig, så kan hun gå hjem. Dut, det var hun der. Hun kan også godt gå hjem. Sådan. Så sov. Jeg skal bare have noget mad her. Og pasta. Og så skal vi også
Hallelujah. Was spelled out again with and a growl at her. What's all? Lots of noise. The rock will win.
Der var ingen t-shirt. Jeg mente heller ikke, at vi havde dem, men jeg skulle lige tjekke for en sikkerheds skyld. Og så jeg lige havde muligheden for at vise jer, hvordan den så ud. Og min kat har fået sin den der rundt om hovedet af. Så nu tager vi lige lidt for at lige lidt snak med hende. Eller han. Six. Jeg kan ikke huske om den han. Jeg tror det er han. Han. Så. Og så skulle hun lige blande sig. Hun mangler også lidt social. Men jeg ved i hvert fald, at så kan vi måske lige få hendes ønske her opfyldt, og hendes stræben med den viden her, så hun kan blive berejst. Hun mangler lidt energi, men jeg tænker, at vi godt kan rejse alligevel. Rejse. Så lad os komme afsted og få opfyldt den her. Jeg tror det er herovre. Så vi kan være. Og så er det vist også her. Yes. Fang. Se om vi kan fange. Total ro. Yes. Så fik jeg den. Så kan jeg kalde mig berejst. Og jeg har de her 5. Yay. De her blå alfadukker. Yay. Nå, så kan jeg. Så kan hun lige træne lidt herovre. Modig klatring. Og jeg tænker, at han er også fin nu, så jeg tænker, at han kan komme med efter Vincent herovre. Og så kan han også lige klatre lidt her. Og så kan jeg se Snefestivalen. Snefestivalen er i gang. Og det er der, vi lige har været. Og vi har fået vores Snefestival tøjsæt, ikke? Det fik vi jo sidste gang. Okay, vi ved jo, de opnåede sig, at det er nok en lille fejl. Men hun har nået sit mål. Og hun har vist, så har hun fået den der rejst. Belønningsegenskab. Yep. Så op og klatre, fister. Så vi lige kan få lidt. Kom ned. Se, hun er kommet op. Nej, hun skulle have haft dem der. Nå, men det kan være, at han måske kravler op. Eventuelt. Så kan vi lige få de der. Romantikfestivalen er i byen. Jeg ved ikke, hvor romantisk det er, når det regner. Okay, han kan lige tage dem her. Krav og krav. Er der flere? Jeg tror ikke, der er flere, vel? Så er der selvfølgelig planterne. Løgplante. Så lige plante. Men jeg tror kun, der er de tre. Okay. Så har vi i hvert fald fået kravlet lidt her. Kom ned, og så kunne vi måske tage til romantikbyen. Eller festivalen, undskyld. sådan. Vi skal jo have nogle penge. Vi mistede ret mange penge her. Den her kan vi sælge. Sådan. Og den her, 72. Og så lige den der, vi skal åbne. Og
Så kan vi tage til romantik festivalen. Nå, det er nemlig romantik. Rejs. Sådan. Og hun er bare mega træt. Men man kan vist forny sin... Kan man ikke det? Et eller andet sted plejer der ikke være sådan en... Så de kan forny deres... Men de er jo ikke... Jeg ved faktisk ikke, om de er gift eller sådan noget. Men den er her slet ikke. Hvor er den her nu? Den der... Var her et eller andet sted, så kunne man forny sin... Jeg ved ikke lige. Jeg synes bare, der var sådan en, hvor at man kunne forny sin ægteskabs bestil. Okay, vi skal have sådan nogle souvenirs. Romulus. Vi køber tre. Tre. Og... Og... Det kan være, at vi kan sælge dem. Jeg ved ikke, om den koster mere end 10. Okay, den... Vi kan sælge den der. Sådan. Jeg ved ikke, om de er gift. Lad os lige tjekke det. Ja, de er gift. Er de ikke? Sjælevenner. Vi kan jo se det her. Partner, de er gift. Og det var slet ikke meningen. Men det blev de. Men de kan jo stadigvæk... Vi skilt jo. Man ved aldrig. Erklær følelser. Kast. Ej, hun er bare træt. Kast. Spørg om at finde sammen. Ja. Jeg tror bare, hun skal hjem. Ja. Så tager hun hjem bagefter. Han går lige på toilettet her. Går på toilettet. Og han er ikke helt så træt endnu, og så kan jeg måske lige købe noget mad. Men det må ikke være... Det må ikke være noget... Der står godt nok det, at vi tager venligt, men det er jo ikke alt. Altså, de spiser slet ikke... Vi kan tage... Jeg ved ikke, om I kan høre det der, men det er fyrværkeri. Selvom vi ikke helt er nytår endnu, men det var ikke så længe. Så. Ja.
Nu vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at se med. Jeg må desværre sige tak for i aften. Nu har jeg siddet her i lang tid, og jeg er ikke rigtig kommet videre med den stræben. Nej, undskyld. Med at nå toppen af det der beep-bjerg. Det kræver vist lige, og det tager lidt lang tid at blive gode venner med det der klatre. De der klatrefærdigheder. Og det tager faktisk lidt længere tid. Det er faktisk en færdighed, der er langsomt, meget langsomt om at blive opbygget i forhold til andre færdigheder, synes jeg i hvert fald. Så jeg har siddet rigtig lang tid bare på at få opbygget, fordi jeg tænker, at de skal op i hvert fald i niveau 6, og de har kun de har 5. Jeg har virkelig brugt rigtig lang tid på og bare kom herop. Men jeg fik gennemført Haleys stræben. Så det er altid noget, så det kan vi i hvert fald komme videre med. Så skal man jo i hvert fald have en ny stræben. Hvilken stræben? Ja. Hvis I har nogle gode idéer, hvis I tænker, hun skal prøve noget nyt. Måske skal hun i gang med noget arbejde i stedet for den nye karriere eventuelt. Og se, hvordan det går. Og så tænker jeg, at vi er nået så langt næste gang, at vi måske kan få fuldført den her stræben også til ham her, Vincent. Det håber jeg i hvert fald. Ja, men tusind tak, fordi I gad at se med. Pas godt på hinanden. Vi ses til næste gang. Sulsulen. Oh,